Hvem er du? Jeg er Morten, og jeg hedder Morten, og jeg er Creative Director hos Tactile Entertainment. Star Wars, hvordan kom det lige ind i billedet? Star Wars er min store passion, og jeg synes, det er vigtigt, at alle har et kendskab og bliver udsat for Star Wars hver dag i store mængder. Så derfor så har jeg taget den her TIE Fighter med på kontoret. Jeg har cirka 100 gange så meget Star Wars Lego derhjemme, og Star Wars ting generelt, så det er kun en lille del. Jeg prøver også at begrænse mig, fordi der er nogen, der synes, det bliver for meget. Jeg har lagt mærke til, at der er ret mange Apple-logoer her i jeres kontor. Hvorfor det? Jamen, vi er nok Apple-fans alle sammen, mere eller mindre, og det er også nødvendigt at arbejde på Apple-maskinerne, når man skal lave alle produkter. Det er i hvert fald væsentligt nemmere. Så ja, vi er nok Apple-fans, kan man sige. Uden at være fanatiske, alle sammen. Nogle er lidt mere fanatiske end andre. Hvad er den sundeste ting, du har spist i dag? Den sundeste ting, jeg har spist, altså jeg fik havregrød til morgenmad, som er ret sundt. Så jeg har spist hytteost og rugbrød og makrel. Altså jeg spiser faktisk kun sunde ting. Jeg spiser ret tit filuris, har jeg lagt mærke til. Hvorfor? Jamen det er fordi, at hvis man går sukkerkold i varmen, så er det godt med noget filuris. Der er også nogen, der spiser melon og frugt. Vi har altid frugt. Om sommeren har vi altid is, fordi at, så er alle glade.